Mit navn er Peter Iskæt, jeg er verdensmester i 2008, og jeg bor i Hallerne. Mit navn er Peter Iskæt, og tilbage i 2008, der vandt jeg World Series Main Event. Tilbage i 2008, der ramte jeg finalebordet, og så flyttede jeg til London, i stedet for at blive boende i Danmark. Jeg havde ikke længere den store lyst til at spille poker. Jeg var ret indifferent for, om jeg vandt eller tabte. Og så gik der en 10-minutters periode, hvor jeg ikke spillede poker, og så fik jeg lysten til tilbage. Ej, jeg spiller ikke så meget online længere. Jeg har praktisk talt ikke spillet online i halvandet års tid, og så spiller jeg nogle få live-turneringer. Altså, jeg er jo klar med at vanvittigt godt i den turnering, for at sige det mildt. Så ja, det er den sjoveste turnering at spille i løbet af året. Jamen det er Vegas, og det er om sommeren, og det er 2 uger, og det bliver enormt hyggeligt, og det er masser af skæg og ballade, så det kan kun blive godt. Og så frem til, at han bliver verdensmester, men han så skal gøre efterfølgende. Ja. Han skal være sig selv, han skal bruge pengene fornuftigt, og så skal han ikke lade berømmelsen, når pengene stiger ham til hovedet. Eller hun, for den sags skyld. Jeg har lige spillet imod ham, men jeg har kendt ham i en små 4-5 år. Ja. Jeg tror faktisk, at Stefan han har mere turneringserfaring, end jeg har. Så det kan godt være, at han på den plan er stærkere, men vi har faktisk også spillet imod hinanden i cash game, hvor Stefan han hævder, at han er oppe på mig, så det kan godt være, at han har forgørende.